er det i dag, der kun er en uge til, jeg skal have min maveoperation på Prinslav Privathospital. Jeg skal opereres af Andreas næste mandag. Jeg har lige fået tilsendt i min e-boks mit mødetidspunkt kl. 7 mandag morgen. Jeg er meget spændt. Jeg er fuld af forventning. Jeg er lidt nervøs. Men efter at have været til forundersøgelse hos Andreas i sommer, jeg var der i juli måned, er jeg samtidig også fuld af tillid til, at det kommer til at gå rigtig godt. Han virker enormt kompetent. Han er meget tiltalende. Han har 100% styr på, hvad han taler om. Jeg var stadig sammen med min mand til forundersøgelsen, som også sagde, hold op, siger han. Hvis du skal det her lade, skat, så tror jeg heller ikke, vi finder nogen, der er bedre end Andreas. Han virker til at have 100% styr på det, som han taler om, og på de procedurer, man skal igennem. Han virker ikke ivrig for at skal sælge en operation til en. Han virker mere alt som om, at han vil være sikker på, at man som patient hos ham ved, hvad man får. Man bliver gjort opmærksom, 100% opmærksom på, hvilke risici der er, og hvilke forholdsregler man skal tage, og bliver guidet igennem alt det, der skal foregå, både før, under og efter. Så jeg føler mig 100% i trygge hænder, jeg skal derover. Så, men en uge tilbage. Jeg glæder mig. Jeg er spændt. Jeg tror og håber på et rigtig, rigtig fint resultat. Så en uge. Det er lige om lidt.